Altså så Gabriel startede ude i torsdags, men er jo kommet ind igen, og det her med, at det er Kevin Dix, der spiller den højre stopper, det gør mærke til først og fremmest, at Andreas Cornelius har fundet vej til startopstillingen, men så også den her formation. Og midtbanespiller. Det er jo i hvert fald et formationsbytte. Kevin Dix. Bage ikke er så aggressiv i deres første pres. Står omkring midterlinjen, Tony Adamsen. Den der er sparket direkte på mål, og den er også sendt i mål af Den ryger bare ud af handskerne på ham. Hurtigt over den. Jeg synes, de har jo alverdens slows, hvor de kan fjerne smerterne. Gancha siger, der var derinde, og imens så er der en, der scorer. Styrer. Efter spilmønstrene FC København. Men de har de her brede punkter, som vi ser her, og bevæger sig, flytte den fra side til side, og så skal indlæggene jo komme på et tidspunkt. Mads Larsen var det. Men de ligner også hinanden. Ja, det skal. Udmærket bold op mod Elionussi. Nu kommer Marcos Lopez. Trods alt en fin mulighed, går direkte Dix med chipbolden. Et kvarter rundet i Silkeborg. Gæsterne i front. Det er der falder ned i bagkæden. Der har godt nok været nogle misvisende afleveringer for Andreas Cornelius. Noget underlaget også. Ja, jeg tænkte måske ikke lige, det var en det var svært at sige. Kunstgræskamp. Godt op af Talander. Ja, det er... Jeg synes, Talander han er kommet virkelig godt op i nettaget. Det er super. Dix. Han skal have brug for støtte. Lægger den perfekt til Jeppe Andersen her. 2-0. Som Kevin Dix bare bliver fanget af. Han er heldig i første omgang. Han kommer på en... Og det er så lækkert, når det er den her kigge væk aflevering af Tony Adamsen. Et tidspunkt, og Jeppe Andersen kan bare løbe ind. Og fokus på Kevin Dix, som skulle være en del af begrænset budget, de har. Ligger aktuelt på andenpladsen i Superligaen. Lopez videre. Dix om til Madsson. Det er en aflevering her. Det er en god aflevering for Dix, men også den måde Madsson håndterer bolden på vinder. God aflevering. Og Cornelius, det går direkte på målet. Jeg ved, om han holder fast i systemet, Jakob Næstrup, eller han tager fat i værktøjskassen og ændrer det. Direkte bold. Dix op til Lea hos deres modstander. Udstrøm. Dix. Der spiller den op mod Cornelius. Hvor vi har set meget af det her for FC København, det her opspil her med de tre stopper. Martin Jakobs ud til venstre. Mod slutningen af halvlejen, der får han vist sig lidt frem for vundet et par dueller. Men der er stadig lang vej til den bedste. Ja, har der også haft sit at kæmpe med på Julajsvili. Og det var jo måske noget af det, som vi havde forventet, at han også ville have ændret. Ja, Lopez har haft nogle skadesproblemer med, og så vil jeg tænke, når man bliver hentet til klubben, at man så... Det er jo så også en konstatering af Jakob Næstrup. Han sidder som en permanent overfrakke. En perfekt aflevering op mod Bakis, der lige mangler katte. En helt anden fartig. Dix. Det er godt det her, Kevin Dix. Det er svært bevæge. Ja, og det er fint opspil også. De kommer tættere og tættere på. Det gør de. Klaassen er på vej på banen. Men en midterforsvar, der er omskolet til bak. Ui, den er grim.
5.000 navn. Ja, den så lidt spøjs ud. Det var langt udefra. Det er det klart sådan. Men det var lige præcis, hvad Næstrup havde håbet på med indskiftning. De får den vippet ind. God vending af Elionus. Så bliver det for lang tid, de skal stå og forsvare det her tryk her. Så er det hele unge, der skal ind for Silkeborg. Nu kom det her tunge pres så med 2 store boksangribere for holdkammeraterne her. Ja. Så skal han spise det. Kan du se. På spark ved Elionussi. Den ligger godt, den ligger rigtig godt. Og det er Gabriel, der er dirigeret. Ja, godt indlæg. God fart, men også i hovedet. For kraft nok i det hovedstød. Fordi indlægget har den hårdhed. Og et brasilianer, der har været lidt udskilt for nogle kostbare fejl. Elionussi sender den ind over mod Kevin Dix. Dix der! Så er irriteret over Dix. Ja, duellen til at starte med. Sådan mener Dix giver ham en albu. Ja, det kan jo ikke være for den her. Så skulle han have fået et frispark. Men det bliver farligt hver eneste gang, de slår den ind i FC København. Han diplomatiets gang? Nej, det gjorde han ikke. Advarsel til Sonne og til Kevin Dix. Under pres. De kunne ikke spille sig ud. En helt anden energi og duelstyrke.